Jeg er klar med den første markedsopdatering for det system, der tracker data direkte fra Card Market. Markedet har været lidt kedeligt det sidste stykke tid, så i stedet for at sidde og gå igennem alle produkterne, vil jeg fokusere på det, der har fyldt allermest, nemlig supply. Et produkt kan nemlig være rigtig stærkt og rigtig populært, men kommer der flere ud af dem, kan det have en direkte effekt på prisen. Dermed også for de beslutninger, man tager som investor og samler. Jeg kommer til at dele alle tallene for alle ærerne inde på Discord, så hvis du ikke allerede er derinde, så ligger jeg linket nede i kommentaren. Og tusind tak til alle jer, der allerede er derinde. Det er mega fedt at kunne dele den her interesse for Pokémon og investere med nogen, der synes, det er mindst lige så interessant som mig selv. Og så tusind tak for al den positive og konstruktive feedback på den seneste video omkring systemet. Der er kommet virkelig mange gode idéer ind, og jeg glæder mig til at implementere mange af dem. Der er rigtig mange, der har spurgt, om jeg kommer til at gøre det her system offentligt tilgængeligt, og jeg er altså ikke sikker endnu. Men én ting er sikkert, jeg kommer ikke til at sidde med de her data alene, jeg kommer til at dele dem med jer hver uge. Så lad os komme i gang, og lad os se på, hvad der sker med priserne, når supply begynder at spille lidt. Vi startede med at kigge på markedsudviklingen den seneste uge, kan vi se, at vores prisindeks er faldet med 0,06%, hvilket faktisk ikke er særlig meget. Gengæld kan vi se vores Mint Supply Index, altså hvor mange nye produkter, der er kommet ud på markedet. Det indeks er altså steget med 2,22%, hvilket er ret meget. Og herover der sammenligner jeg så udviklingen i supply med udviklingen i pris ud for de to indeks, som vi har her. Begge indeks startede samtidig, og de startede begge to på 100, og vi kan se, at prisindekset er faldet ned til 99,4 point, og til sammenligning er vores supply index altså steget til 112,8 point. Og det vil altså sige, at fra start, der er vores supply index altså løbet fra prisindekset med op til 13,4 point. Og det er altså også det, vores grafer viser os hernede. Første uge, da vi begyndte at tælle, startede den på 100, og allerede ugen efter lå den på 105,7. Samtidig med, at prisindekset var faldet til 98,9. Siden der har den faktisk steget kontinuerligt hver uge. Hvis vi isolerer vores prisindeks, kan vi se, at det var specielt første uge, der kom et kæmpe fald. Men siden da er det faktisk kommet lidt igen. Uge 31 op, uge 32 op, så den her uge er den altså faldet en lille smule igen. Hvis vi går ned og kigger på Mint Supply, hvor de er delt ud på de forskellige ærer, så kan vi se, at det faktisk er Mega Evolution æren, der har fået det til at stige. Efter den første uge var den nemlig op på 119 alene. Scarlet and Violet var faldet ned på 94,4. Sword and Shield var faldet ned på 96,5. Ugen efter var Mega Evolution steget yderligere til 123,4 point. Og der begyndte at komme lidt mere supply på markedet af Scarlet and Violet, så den steg til 96, hvor Sword and Shield var mere eller mindre uændret. Så skete der noget interessant, fordi så begyndte supply faktisk at falde på Mega Evolution. Og det er altså fordi vi havde det her nye sæt Pitch Black, som faktisk lancerede lige uge 29, så det har været med til at drive en masse supply ind på markedet, og det er så efterhånden begyndt at blive absorberet. Men interessant nok så steg Scarlet and Violet faktisk næsten 12% point. Det var altså på grund af, at der kom en masse reprints, men det kan vi prøve at kigge på om lidt. Sword and Shield den steg altså også med næsten 5 point, og så i løbet af sidste uge, der lå Mega Evolution mere eller mindre stille, men Scarlet and Violet den steg faktisk yderligere 6 point, hvor Sword and Shield den steg cirka 1,2 point. Så kan vi så se herovre i Mint Supply produkttype, at det er primært boosterbox, Elite Trainer Box og Booster Bundle, der er med til at drive supply op på markedet. Så ja, vi kan tydeligt se her i dataen, at udbud er altså noget større end efterspørgsel her i sommerperioden. Så der kommer altså en masse nye produkter ud på markedet, som ikke rigtig når at blive købt og absorberet. Så jeg tænkte, jeg ville prøve at vise nogle af de her produkter, som der er kommet mange af ud på markedet, og så kan vi prøve at kigge på, hvilken effekt det har haft. Som sagt, det her sæt Pitch Black kommer altså ud lige da vi begyndte at track på det her indeks, og det har altså været med til at trække det ned. Så lige pludselig kom der altså en masse nye produkter ud inden for den her ære Mega Evolution. Og et af de her produkter er altså Elite Trainer Boxen, som får lov at fylde lidt ekstra i det her indeks. Og på den her graf hernede, der samler vi altså både pris og supply for det her produkt, men lad os prøve at fjerne pris og kun kigge på supply. Vi kan se, at i første uge var der altså 321. Ugen efter voksede supply altså med 286%. Ugen efter voksede det yderligere med lidt over 11%. Den næste uge, der faldt supply altså med 19,24%. Så i løbet af sidste uge, der faldt den altså med 27,61%. Så vi ser altså, at der kom en kæmpe bølge med nye produkter ud på markedet. Det blev absorberet, og supply faldt altså. Og så kan vi prøve at slå prisen til. Prøv at se, hvordan prisen følger den. Så fra første uge til anden uge, hvor den største ændring i supply var der faldt prisen med 15,82%. Ugen efter steg supply også lidt, men ikke lige så meget som ugen før, og der faldt prisen altså også kun med 5,21%. Og så kom den her uge, hvor der begyndte at være mindre supply på markedet, og det gjorde altså, at prisen kun faldt med 1,41%. Og så i sidste uge røg der altså endnu mere supply af, og det gjorde faktisk, at prisen var uændret. Så lige her, der ser vi altså effekten af, at der kommer meget supply ud på markedet, som ikke bliver absorberet, og derfor har det en direkte effekt på prisen. Og hvis vi scroller ned her på Booster Bundle, så er det altså præcis det samme billede, vi ser her. Supply op og pris ned.
men hvor Pitch Black lige er lanceret, så lad os prøve at tage et sæt, der har lidt mere tid på banen, nemlig Team Rocket-sættet Distant Rivals. Distant Rivals har fået en del restocks det seneste år, og et af dem, som mange måske husker, det er det, der var på boosterbokse. Vi har desværre ikke så meget data herinde endnu, men hvis vi går ind på TCG-player for det amerikanske marked, så er det altså præcis den samme trend, som vi har set, og se hvor meget den er faldet siden maj måned, hvor den altså lå på $644. Og nu ligger den altså på $476. I maj måned i Danmark blev den også solgt for ca. 3.600, og i dag ser man dem altså helt nede i 2.700 kroner. Men nu er den altså gal igen, og den her gang er det Elite Trainer-boksen for Distant Rivals. Hvis vi starter med at se på supply, så faldt den altså en lille smule fra uge 29 til uge 30, men så fra uge 30 til uge 31, der steg den altså 25%. Men så fra uge 31 til uge 32, der steg supply altså med hele 253%. Det vil altså sige, at vi lige pludselig gik fra at have 212 mint-bokse til lige pludselig at have 749. Så i sidste uge blev der altså absorberet en lille del af dem, hvad der svarer til 4,81%. Så det er altså ekstreme mængder supply, der lige pludselig kommer ud på markedet, og vi kan altså også se, at det afspejler sig direkte i prisen. Uge 30 var den uge, hvor supply begyndte langsomt at stige, og der lå prisen på Elite Trainer-boksen altså på 1345. Og i takt med, at der kom mere supply ud på markedet, faldt prisen altså helt ned på 1121 kroner, hvilket var et fald på 17%. Og hvis vi går ned her på Mint Buyout, så kan vi altså se, at hvis prisen skal stige 10%, så er der altså først 429 bokse, der skal købes op. Og selvom man køber ind til en god pris lige nu, så ligger der altså lige en masse, der lige skal absorberes først. Og der er altså stor chance for, at der kommer endnu mere supply ud på markedet, fordi det er altså blevet bekræftet, at der kommer et kæmpe restock i USA. Og det er altså et restock af både Elite Trainer Box og Booster Box, og det vi ser, og selvom det er i USA, så bliver det ofte sendt til Europa og solgt på det sekundære marked alligevel. Og det er altså et sæt, der først skal ud og printe i løbet af 2028, så jeg kan altså ikke se, hvorfor der ikke også skulle komme et kæmpe reprint i Europa. Og så har jeg et andet eksempel for et sæt, som er lidt ældre end Distant Rivals, nemlig Prismatic Evolutions. For en måned siden lavede jeg en video omkring Prismatic Evolution i Elite Trainer-boksen, hvor der kom et kæmpe restock i Europa, hvilket fik prisen til at falde. Men nu er den altså gal igen. Fordi i sidste uge havde Fed og B-appen altså lige pludselig tilbage på lager. Så var det altså et spørgsmål om det var et lokalt restock, eller om det var et europæisk igen. Og ved første øjekast kunne det altså godt ligne et europæisk restock, fordi mint supply er steget med næsten 40%. Men prisen på boksen er altså ikke fulgt med, den er mere eller mindre uændret. Så jeg har dykket ned i dataen og fundet ud af, at det faktisk er en enkelt sælger, som står for størstedelen. Nemlig den her sælger, som samlet sat 364 til salg. Og det er altså bare en hollandsk sælger, som med al sandsynlighed bare har fået tilsendt en masse fra USA. Så bare fordi vi ser mint supply stige rigtig meget, er det ikke ensbetydende med, at det har en direkte effekt på prisen. Mange de vælger at sætte den meget dyrere. Og det er derfor, jeg tænker, at vi skal indføre noget i det her dashboard, som kan tracke lidt mere ned til detaljen, hvor supplyen kommer fra og hvor den ligger. Men det positive ved de her tal er, at vi nåede at tracke en lille smule af det tidligere restock. Fordi i uge 29, der var det totale supply på 1250, men allerede ugen efter, altså i uge 30, der blev 43% af den totale supply absorberet. Og prisen steg sig en lille smule, men ikke noget betydningsfyldt, men det viser os altså, at der er en stor efterspørgsel på det her produkt. Det jeg synes, de her data tydeligt viser, det er, hvor stor en rolle supply det spiller. Du kan altså sidde med et fantastisk produkt med kæmpe efterspørgsel, som er gået op i pris, men ud af det blå, så kommer der altså en bølge af supply og ændrer hele markedet. Og jeg tror faktisk, at supply kan have en ekstra stor effekt lige nu, hvor det er sommerferie, og interessen for Pokémon ikke er særlig stor, så når der kommer noget, så er efterspørgselen altså ikke lige så stor. Jeg har altså også min egen hypotese omkring, at rigtig mange de sidder og venter på, at det her 30-års jubilæumssæt, det udkommer her i september, og det gør altså, at de sidder med nogle penge, som de ikke har lyst til at kaste ind i markedet nu, men de hellere vil vente til det her sæt kommer ud. Så jeg tror, at de to grunde gør, at efterspørgselen er lidt lavere den her periode, så når der kommer supply, så tager det altså bare længere tid at absorbere. Og det interessante, men også lidt irriterende, er jo, at de produkter, som Pokémon ofte vælger at lave et restock af, det er ofte dem, som vi har siddende derhjemme, og som vi har stor tiltro til. Og det er derfor, vi skal passe på med ikke at kun jagte de her produkter, som er hypede, men prøve at finde nogle produkter, hvor den underliggende værdi ikke rigtig matcher den pris og supply, der er på nuværende tidspunkt. Men der er altså også bare nogle sæt, som er no-brainer, så vi er nødt til at købe ind i, og derfor er vi nødt til at lægge en strategi omkring det. Så i stedet for at købe alt på én gang og risikere ugen efter kommer der et kæmpe restock, og ens portefølje derfor ryger helt ned, så plejer jeg at benytte mig af dollar cost average, altså hvor jeg løbende køber ind til markedsprisen, og så i sidste ende får en gennemsnitspris, som jeg er tilfreds med. Og så selvfølgelig, når markedet falder, køber jeg lidt ekstra, men jeg lader det ikke være styrende for min portefølje. Og supply er altså noget af det sværeste at forudsige. Man ved ikke, hvornår det kommer, man ved ikke, hvor meget det kommer, man ved ikke, hvor hurtigt markedet absorberer det. Og for mig handler det altså om at have en strategi og en klar plan, købe løbende og være disciplineret. Og som man siger, timing the market beats timing the market. Tusind tak, fordi du havde lyst til at se endnu en af mine videoer. Ha' en rigtig god dag. Hej.